Jeg vil ødelægge dig. I 1991 var Tommy Morrison den mest frygtede knockout-specialist i sværvægtsklassen. – 27 sejre, 23 knockouts og et venstrehook, der havde slukket lyset for alle, der havde tur at stille sig foran ham. Men den aften i Atlantic City var modstanderen ikke en hvilken som helst bokser. Han var sovjetisk, bygget som en krigsmaskine, kold, teknisk, uden unødvendige følelser. Det virkelige liv havde sin egen Ivan Drago, og han var ved at give Rockys disciple den sværeste aften i hans karriere. Tommy the Duke Morrison voksede op i Jay, Oklahoma. En by så lille, at det meste af verden aldrig ville have hørt om den, hvis det ikke var for det, Tommy gjorde, både i og uden for ringen. Inde i ringen var han en naturkraft. En ødelæggende venstrekrog, der havde knockoutet næsten alle, der stod over for ham. Hurtig for sin størrelse, aggressiv med dræberinstinkt, 27 pund. Uden for ringen var han en Hollywood-stjerne. Han havde delt filmsæt med Sylvester Stallone i Rocky 5, hvor han spillede Tommy Gunn, Rocky Balboas lærling, disciplen, der forrådte sin mester. Livet efterlignede kunsten. For Morrison spillede ikke kun med i en boksefilm. Han var en rigtig bokser, med en rekord, der talte for sig selv. 27 sejre, 23 knockouts og drømme om at blive verdensmester. På den anden side stod Yuri Bolin. Der var ingen film i hans historie. Der var intet glamour. Der var intet Hollywood. Bolin var en af de første sovjetiske boksere, der tog springet til professionel boksning i Amerika. Han havde elite amatørmeritter med sig fra Østblokken, og de legendariske træningsmetoder, der i årtier havde produceret nogle af verdens bedste boksere. Han var 1 meter og 93 centimeter høj. Ulastelig teknik. Koldt blik, som om nogen havde taget karakteren Ivan Drago fra det store lærred og gjort ham virkelig. I en tidligere Hollywood-fantasi besejrede Rocky Ivan Drago. I aften vil Morrison efterligne det show ved at kæmpe mod Yuri Vaulin, et medlem af en ny generation af pro-sovjetiske boksere. For ham var Morrison hverken en filmstjerne eller et amerikansk bokseidol. Han var blot det næste navn på listen. Atlantic City. 1991. Kampen var på undercarden til Holyfield mod Foreman. Den største scene i boksning på det tidspunkt. Og Morrison kom som den absolute favorit. Hans knockout-rekord gik forud for ham. Publikum forventede endnu en tidlig afslutning. Men fra første omgang stod det klart, at denne aften ville blive anderledes. Bolin kom ud med en teknik, som Morrison ikke havde set før. Konstant sidebevægelse. Præcis jab, der ramte igen og igen. Og en kølighed, som man ikke kunne træne sig til i et amerikansk træningscenter.
Baudin ramte med 33 af sine slag i første omgang. Morrison ramte kun 17%. Til anden omgang havde Morrison allerede blod i munden. Den sovjetiske boksers jabs havde åbnet et lille sår på ham, og Morrisons hjørne begyndte at blive bekymret. Træneren Tommy Gallagher råbte til ham udefra, at han skulle angribe kroppen, ikke gå efter hovedet, og at han skulle blive i midten af ringen. Morrison lyttede ikke. Han blev ved med at lede efter det venstre hook, som havde slået alle ud, og Boulin undveg det, som om han vidste præcis, hvornår det ville komme. I tredje omgang tog Boulin fuldstændig kontrol. Hans jab ramte med kirurgisk præcision. 32% effektivitet mod Morrisons sølle 9%. René-kombinationer, der kom fra vinkler, som amerikaneren ikke forventede. Et direkte jab efterfulgt af et højre hook mod tændingen. Og så endnu et jab og et til.
Morrison begyndte at se utilpas ud for første gang i sin karriere. Så kom der en nyhed, der forklarede en del af det, der skete. Morrison havde en skade på sin højre hånd. Han havde kommet til skade, da han slog sin sparringspartner Jerry Jones under træningslejren. Og den skade begrænsede ham fuldstændig. I fjerde omgang var Morrison ustabil på benene. Bowling dominerede ham med sin bevægelse og teknik. Og Morrisons træner erkendte noget, som ingen ville indrømme åbent. At de måske havde begået en fejl ved at acceptere denne kamp. Så kom 5. runde, og Tommy Morrison huskede, hvorfor de var bange for ham. Han fandt det hul, han havde ledt efter i 4 runder. Publikum i Atlantic City eksploderede. Bowling fortsatte, men Morrison gav ham ikke tid til at komme sig.
Han trængte ham op i et hjørne og ramte ham med et kraftfuldt hook til kroppen, som slog ham ud. Bourlin vendte sig om og gav ryggen til. Det klareste tegn på, at han ikke ville mere. Dommeren Steve Smoker behøvede ikke at se mere. Teknisk knockout i 5. runde. Morrison vandt. Rockys disciple havde stoppet den virkelige verdens Ivan Drago. Den aften i Atlantic City beviste Tommy Morrison, at hans knockout-kraft ikke var et Hollywood-trick. 4 omgange med tæsk, en skadet hånd, og alligevel fandt han det slag, som ingen kunne undgå. Dukes venstrehook var den ægte vare. Og Bourlin lærte det på den mest smertefulde måde, man kan forestille sig.